Vi skal lave, men vi mener mig og Sebastian. Vi skal lave en udfordringsvideo, for det kan vi kopiere. En udfordringsvideo, hvor vi har fået nogle forslag fra nogle over Facebook. Ved en 2400 special, som bare ligger på YouTube i stedet. Vi skal ud forskellige ting. Vi skulle ikke til at spise kanel, men vi har sagt no. Det er så sjovt. Nu vil vi lave 20 armbøjninger i stedet. Vi skal jo begge to. Jeg synes Sebastian skal starte. Og det synes det er meget sjovt. Det synes jeg ikke. That's what? Jeg laver den. Okay. Return to the Mac. You know what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit to get up. First shot, come strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Nope, y'all can't copy us. Glad moonwalking. This here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Chrome music. I shed my skin and put my bones into everything I record. Do it, and yeah, I'm on. Let that stage light go and shine on down. Got that Bob Barker suit game and Plinko in my style. Money, stay on my craft and stick around for those pounds. But I do that to pass the torch and put on for my town. Trust on my INDEPENDENT. This hustler, chasing dreams since I was 14 with the 4-track bus. Halfway across that city with the back. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give that to the people, spread it across the country. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give it to the people, spread it across the country. Here we go back, this is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over, so we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Here we go back, this is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over, so we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Thank you, yeah, I'm so damn grateful. I grew up really gonna go first, but that's what you get when Wu-Tang raised you. Y'all can't stop me, go hard like I gotta eat up in my heartbeat. And I'm eating at the beat like you give a little speed to a great white shark on Shark Week. Wanna go off, goodbye, I got a world to see. My girl, she wanna see home. Caesar make you a believer now. I never ever did it for the throne. That validation comes from giving it back to the people now. Sing this song and it goes like, raise those hands, this is our party. We came here to live life like nobody was watching. I got my stand right behind me. If I fall, they got me. Learn from that failure, gain humility, and then we keep marching out there. This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over, so we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over, so we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. So we put our Hvis I ikke kunne høre lidt før, så skulle vi chatte med Maja, Sukkerkris Nielsen, og nu hun lige skrevet tilbage. Jeg skal se, hvad hun skrev tilbage. Nej. Man kan godt se det også. Yeah. Der er spørgsmålstegn. Det var helt nyt for hende at svare. Nå. Hun er lidt forvirret. Mega. Hvad sker der? Nå. Det næste er, at vi skal spise ring til mennesker. Gider du det? Det er hårdt, jeg begynder at skide. Der står ring til mennesker. Okay, så den lige på mødre. Mødre. Mødre.
elsker helvede. Hej. Vi elsker. Hej. Det er ikke om jeg kan tage hen til nu. Helvede. Vi siger det bare lige til den første person, der tager. Det er lige godt sammen. Se nu. 31. 29. 42. 33. Ej, nu stopper det. Krafthelvede. Krafthelvede af dem. Har du bare et nummer, hvor du kender nogen, altså. Det var en random person, der tog telefonen, der havde en næse sidste gang, jeg ringte til det her nummer. Og så kunne jeg være min onkel. Det her, det er lige godt sammen. Okay, jeg vil gerne med at ringe til folk. Vi skal spise en banan på 30 sekunder, vi har heller ikke bananer. Det går godt det her. Sebastian skal drikke et glas vand på 30 sekunder. Så hvis vi lige underholder med en musik, så ender vi med en glas med vand i på 30 sekunder. Ja. Forholdet er slut. Iben Hjejle single igen. Kæresten er skrevet. Få det hele med i Se og Hør. Bon Jovi er klar med det nye album What About Now. Klik på banneret og lyt med det samme. En to klasser. Det har også spillet. Lidt for højt. Hey, Macklemore, can we go thrift shopping? Ring lige tilbage igen. Okay, den har kørt i 96 timer. Hold da kæft. Ej, det er 96 minutter, det er fast. Dem, der kalder det der for timer, okay, den har kørt i 1 time og 37 minutter. Okay. Det er fedt. Og så drikker jeg så vand. Og så vil ligesom have det andet glas. Og hvis jeg skal have det andet glas i et bade. Jeg skal ligesom, når jeg drukker der, så skal jeg ikke væske. Det går lige i klub. Jeg stopper tiden, for jeg lige snart har drukket. Jeg ved, jeg skal ikke vand. Okay, jeg er klar. 3, 2, 1, nu. Gå 10 sekunder. Den kommer 9. Kæft, det var langsomt.
Har du noget vand i? Nej, min på. Er du klar? Jeg håber, du er tilfreds. Amalie, jeg tror det var. Ja, jeg synes ikke, om det er lige Nå, nu har vi så lavet nogle små selv også. Ej, den er appelsin. Ja, det er så rimelig klart. Nå, jeg skal bunde den her. Hvor lang tid skal vi sige? Du får også 30 sekunder for det. Okay, jeg har 30 sekunder til at bunde den Det her. burde være nok. Og jeg skal bunde den. Jeg må ikke have pause. Prøv lige at give mig den der tjek på. Ja. Nu tror jeg, jeg starte snart der. Pludselig, det skal lige op til mit ansigt. Den har jeg bare holdt den her. Sådan der. Og, okay, lidt længere tilbage med dig. Og sådan der. Okay, 3. Du siger bare nu, så starter vi. Skal virkelig skide. Sæt. Jeg snakker godt. Du siger bare 1, 2, 3. der er gået 15 sekunder. Der er gået 20 sekunder. Can he make it? 5, 4, stop. Minus 1 sekund, fordi jeg er langsom til at trykke. Så 26,9. Det var shit på. Jeg skal ikke vide den bil. Jeg har sådan en overhovedet drikke sådan lidt forstand. Nu er det fedt. Så. Det er så meget, at Sebastian lægger arm. Og hvis jeg er dårlig til at lægge arm. Du vinder. Det vil sige, hvor høj er du? Jeg er, ja det ved jeg ikke. Sikkert i over 71. Den højde har 1,75. 1,75, og jeg er kun 61. Så højdeforskel er det. Der er en god chance for, at han vinder den her. Ja. Ja, tak skal du have. Nej, jeg vinder ikke. Jeg er for dårlig til at lægge arm. Skal jeg lige have lægge arm på den her? Jeg kan ikke finde noget at lægge arm. Slut med det. Ja. Så vil den her til at være. Der er en kop luft. Så ser du den. Så skal du sætte dig på stolen derovre, ikke også? Så der er jo langt ned på mig. Det kan godt være, der ikke er for dig. Jo. Ja, det ser slut med. Stabilt bord, hva'? Jeg har prøvet at få om bærebold ud af nu. Det knækker jo det her bord. Den i du holder rundt med hele min tommelfinger. Whoops! Det er sådan her. Nej, nu holder du om min tommelfinger. Ja, men altså nu holder du min. Lad os bare tage sådan der. Nej, vent. Og husk, det er ikke noget med at gøre sådan der. Eller sådan der. Sådan her. Og det er ikke noget med at brede væk ind af. Ikke sådan der, nej. Den i, du holder din. Ja, er du klar? Sådan der, kom Sådan bare. der. 1, 2, 3. Jeg ved Vi siger lige, at vi griner rigtig meget lige nu. Du skal jo ikke få din hånd ind. Se nu bøj nu med det. Du forstår, hvis det måtte man ikke, vel? Jeg vandt, mand. Nej, det gjorde jeg ikke. Skal mullerne. Det gjorde du ikke. Det gjorde ikke din hund. Du forstod ikke, at man ikke skulle gøre det. Kom. Nej, det gør det ikke. Jeg vil noget selv, fordi det er vildt. Ja, det gjorde du. Jeg vandt. Nej, du gjorde ikke. Du snød din Jeg fucking snød hund. ikke. Se, det er derfor, du griner.
Jeg er bare god til det her pisse. Skal vi prøve igen? Ja, Hvor okay. du ikke smider. Nu skal Se, vi... det tør du ikke. Sæt du nu bare ned og stiger ind i det kamera der. Du græm. Det er styrkemonce, så. Nej, nej det er ikke. Så kan man så fjerne den der. Wow, du tror jo bare. Hallo, hej. Kan se lige med. Jeg er ikke. Nej, ikke. Jeg får det til at blinke. Jeg skal få mig til at blinke i stedet. Så hvad? Ah! Der blinker du. Det er snyd. Så der er det snyd armlæg. Okay, kom an. Armlæg, læg arm. Armlæg, læg arm. Armlæg, læg arm. Hvad er det? Hvis du skal. Han snyd i armlæg. Armlæg. Nej, ikke det. Det prøver lidt ned, det prøver lidt ned. Walk into the club like, what up? I got a big I'm pumped up, I some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like, rolling in hella deep, headed to the mezzanine, dressed in all pink, except my gator shoes, those are green drapes and a leopard mink. Girl sitting next to me, Mange she ting, don't jeg watch ikke this, kan smells like R. Nej, Kelly. det skal jeg også. But it was 99 Okay, så. cents. Copping it, watching it, about to go and get some pop. Han snød i armlæg. Someone else has been walking up on me and grudgy skimming. I am stuffing and flossing and saving my money, and I'm hella happy that's a bargain. I'ma take your grandpa style. I'ma take your grandpa style. No, for real. Ask your grandpa, can I have a hand-me-down? Velour jumpsuit and some house slippers. Dookie brown leather jacket that I found. Dig it. I had a broken keyboard. I bought a broken keyboard. I bought a ski blanket. Then I bought a keyboard. Hello, hello, my ace man, my mellow. Young Wayne ain't got nothing on my fringe game. Hell, take my wings, make them fly with those. Stick your head to me like, he got the Velcro. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This you know what about where I'm from, and I'm digging. I'm thinking of one man trash, that's another man's come up. Your granddad or donated that class. Up shirt, cause right now I'm up in her skirt. I'm at the Goodwill, you can find me in the. I'm not like a Christian in the section. Your grandma, your auntie, your mama, your mammy. I'll take those flannels, Libra jammies secondhand and rock that. Built-in onesie with the socks on them. I hit the party and they stop in that. They be like, oh, that Gucci, that's hella tight. I'm like, yo, that's $50 for a t-shirt. Limited edition, like Det var så det, han ikke kan holde inde i sin store kæft. That's just to make it real. I call that getting swindled and pimped. I call that getting tricked by business. That shirt's hella dope. Det var rigtig And godt. I'm the same one that sticks to the people in this club and the hella don't. Gang, come take a look through my telescope. Men nu synes jeg lige, at jeg må for langt i min tunge. Man, you hella won't. Man, you hella won't. Men så kan man skrive sådan noget. Hvor er det? Det var en video til. Jeg holder lige ud. Kæften sjovt, slår for stor. Is that your grandma's coat? Ja, det er der ingen, der gider at se på. Sjældent ikke mig. Okay. What's daddy?
det var så lidt for denne gang. Skriv lige til jer på Facebook, når det igen dag. Skriv lige, hvis I synes, vi skal lave noget mere. Eller der måske er lidt sjovere. En Ashby eller andet. Skriv den, vi vælger det. Vi har det sådan.